Så er klokken blevet 17, og vi går lige så stille i gang. Mit navn det er Nanna Kaspersen, og jeg kommer fra Center for Sundhedsfremme i Varde Kommune. Og jeg håber, at lyden den går igennem. Jeg sidder som tobakskoordinator ved Center for Sundhedsfremme, og noget af det, jeg laver i mit hverdagsarbejde, det er at komme ud på folkeskolerne til oplæg 7., 8. og 9. klasse for at snakke om tobak og nikotin med eleverne. De skal igennem forskellige former for oplæg, alt afhængig af klassetrin, de er i. Og det vil så sige, at de forhåbentlig er bedre klædt på til, når de møder de her nikotinprodukter, sådan som de bliver ældre. Derudover så er jeg også ude på campus i 10. klasse. Der sidder jeg en gang i ugen og har en åben café, hvor de kan komme forbi, hvis de tænker, at de vil lave om i forhold til deres nikotinvaner, eller hvis de mangler viden. Det havde jeg også sidste år med fin succes, og jeg venter på, at eleverne også synes, at det kunne være et fedt tilbud i år. Udover mig, så kommer jeg også til at møde min gode kollega Ben senere, og han vil fortælle en rigtig masse godt omkring køb og salg her i Varde. Men han får lov til at præsentere sig selv senere. Der er lige lidt praktisk i forhold til webinaret. I har ikke mulighed for at sætte kamera og lyd på, så man kan ikke byde ind med spørgsmål, som måske ellers ville. Og man kan heller ikke række hånden op. Det, I skal gøre i stedet for, det er, at I har en mulighed for at det er at gå hen på indstillingerne. Nu skal man vælge den skærm. Nej. Skærm. Jeg har lidt tekniske udfordringer. Nu skal man trykke. Så burde det være fikset. Det skal altid være en lille smule kaotisk, når man laver sådan noget online. Godt. Det, som egentlig var det praktiske, vi sådan lige skulle have styr på, det var, at når man så gerne vil stille spørgsmål, så skal man finde den her rubrik, som hedder Q&A, Question and Answer. Og inde i den, der kan man så trykke på det her, der hedder Start en diskussion. Og grunden til, at vi har valgt den her vej ind i det, det er fordi, at når man så trykker her, og man for eksempel stiller et spørgsmål, så kan man også få lov til at være anonym, hvis man vinder den her af dernede. Det er vigtigt for os, at vi kan få lov til at stille spørgsmålene frit, hvis det er bekymringer eller lignende. Så er det vigtigt for os, at I kan være anonyme, så det skulle være trygt at stille spørgsmål. Hvis man sidder med en tablet eller en telefon, så skal man lige trykke på skærmen en gang, så kommer der sådan 3 prikker. Dem vælger man, og så skulle den her Q&A-funktion gerne dukke op. Hvis man sidder ved en computer, så er den op for oven øverst. Jeg har Katrine og Sissel til at hjælpe mig, og de skriver spørgsmålene ned, sådan som de kommer undervejs, og så samler vi op på dem til sidst. Så er vi forbi de første sådan tekniske kvaler, og vi skal til at i gang med selve webinaret. Og det første, jeg rigtig gerne vil præsentere jer for, det er det her med, hvor udbredt er det egentlig. Og de tal, jeg har med, det er i forhold til nikotinprodukter, hvor til at cigaretter ikke er inkluderet. Så nogle af de her nye produkter, som vi ser blandt de unge, hvad er der egentlig af udbredelse af forhold til dem? Og de her tal, de fra Sundhedsstyrelsen fra tidligere i år, den kampagne, som var lige omkring juletid sidste år, årsskiftet, så de er sådan forholdsvis nye. Og det første tal, det er, at første sådan, udbredelse, det er, at 14,17% af de 15-29-årige i Danmark bruger udelukkende nikotinprodukter, som ikke er cigaretter. Så det er svarende til 165.000 børn og unge. Den anden, det er, at andelen af børn og unge, som hver dag eller regelmæssigt anvender røgfri nikotinprodukter, er steget fra 2% i 2010 til hele 11,4% her i 2021.
Og røgfri nikotinprodukter skal nok blive lidt mere specifik om lige om lidt, men det er for eksempel det, som vi i bred term kalder snus. Så det er selvfølgelig en voldsom stigning hen over 11 år. Så er der også den her med, at børn og unge primært anvender nikotinposer og snus, når de bruger nikotinprodukter. Altså de her røgfri nikotinprodukter, det er helt sikkert også dem, som er mest populære. Og så er den her med, at nikotinprodukter bruges både drenge og piger på tværs af baggrund. Og lidt modsatrettet noget af det, vi tidligere har set med cigaretter, der kunne man godt i statistik groft opgøre noget i forhold til baggrund, og også i forhold til køn, hvem der brugte det mest. Men med de røgfrie nikotinprodukter især, der ser vi, at det er ret lige. Så det betyder for eksempel også, at selv hvis man som forældre ikke er ryger, så kan man godt have et barn, der ender med at bruge nikotinprodukter, som for eksempel snus. Så skal vi snakke lidt mere om de her produkter. Fordi der er nemlig sket et paradigmeskift i forhold til, hvad det er for nogle produkter, vi ser. Tidligere, der var det meget cigaretterne, som vi alle sammen kender, men her hen over de sidste par år, der er der set en voldsom produktudvikling, som retter sig rigtig meget mod de unge. Så det er også noget, som man både skal være som forældre være opmærksom på, men de unge, særligt i min oplæg, bliver klædt på til, hvad er det for noget, man skal være opmærksom på, hvad er det for en markedsføring, som den her industri kører med for at fange de unges opmærksomhed. Jeg har taget 4 produkter med, som jeg har mødt blandt de unge her i Varde, når jeg har snakket med dem. Og noget af det første, det er de her, de kan hedde elfbars, de kan hedde puffbars. Vi mødte dem for lidt over et års tid siden ude på campus for første gang. Og de er ikke lovlige, de her produkter. Og det de som sådan er, det er, at det er en engangs e-cigaret, en damper, hvor til at der er væske i, som bliver varmet op, og der man så dermed kommer dampe ud, man inhalerer. Grunden til, at de ikke er lovlige, de her produkter, det er, fordi de kommer med smag. Vi har en lovgivning i Danmark om, at produkter, der indeholder røg og tobak, de skal enten smage af tobak eller mentol. Men de her produkter, de kommer i smag af vandmelon eller jordbæris eller andre søde sager, som tiltaler de unge. Som de nødvendigvis ikke forbinder med noget, der er farligt. Og de kan se ud på rigtig mange måder. Nogle af dem, de henvender sig også til særligt køn. De her med gorillaer på, det er mest set blandt drenge. Så det er også noget med, hvilken markedsføring kører man her. Så har vi et produkt, som er lovligt i Danmark, hvis man er over 18, og det er de her nikotinposer. Nikotinposerne er et tobaksfrit og røgfrit produkt, hvor til man har trukket nikotinen ud og sat den ind i den her hvide pose sammen med andre elementer. Og fordi at produktet er tobaksfrit, så må der godt være smag. Og man ser på pakken her, at den smager af noget, der skulle beskrives med ice cool. Rigtig mange af dem, jeg møder, det de bruger, det smager lidt ligesom grønt stemmerol, siger de. Så det er selvfølgelig noget, som igen minder meget lidt om tobak og røg og cigaretter, men derimod minder mere om søde sager, som de unge igen ser som forholdsvis ufarligt. Så det nyeste skud på stammen, som jeg sådan har mødt herinde for de sidste par måneder, det er også en af de her ulovlige e-cigaretter, engangs e-cigaretter. Lige den her, den hedder Subway Bingo, og den er sådan 7-10 cm stor. Rigtig god vægt. Og den skiller sig lidt ud fra de andre ved, at på den her, der står der ikke andet end det, man kan se på forsiden, altså navnet, det her logo, og så hvad den smager af. Og det vil sige, at man faktisk lige snart med ud i indpakning ikke rigtig kan se, hvad det er. Det eneste, som afslører, at det er et nikotinprodukt, jamen det er selvfølgelig, at der kommer damp ud, når man bruger det ved at suge i sugerøret. Og så nede i bunden, der er der et USB-opladningsstik, fordi der nemlig er så mange puffs i, at man tit også skal oplade dem igen, for
at den ligesom kan blive ved med at blive brugt til noget tom. Det I også kan se på billedet her, det er over i øverste eller midterste højre side, der står der 0, 2, 3, 5%, og det indikerer for alle de her engangs e-cigaretter, hvor meget nikotin der er i. Så 2% for eksempel, det vil svare til 20 mg per milliliter. Og for at sætte det sådan lidt i relief, så vil det sige, at 20 mg per milliliter, det vil være det samme som, ikke det samme som, men det er noget, som vi skal sætte det i største forhold, det er, at nikotin i en cigaret typisk vil være 20 mg. 12 mg. Så det er væsentligt mere, end man typisk vil se i en almindelig cigaret. Og så det vil så sige, at det kan jo så også være meget mere. Det kan jo så være 3 for 30%, eller 3%, og det vil jo så være 30 mg per milliliter, og ligeledes 5%, det er jo så 50 ml per milligram per milliliter. Ja. Og i og med, at de her engangs e-cigaretter, som ligesom er over til højre på skærmen, at de er ulovlige, så bliver de også, og sælger i Danmark, så bliver de også tit og ofte importeret ulovligt. Og i starten af året, der kom der en udsendelse på Kontant, hvor man undersøgte nogle af de her gadevarer for, hvor meget nikotin der egentlig var i dem. Og umiddelbart så er de her to produkter jo ens. Det er begge to de her puffbars. Men når man så ligesom undersøger indholdet, så er der væsentlig forskel på, hvor meget nikotin der egentlig er i, selvom de begge to står til at være 2%. Den over til venstre, det er svarende til 25 cigaretter, og den over til højre er svarende til 58 cigaretter. Så det er sådan en væsentlig forskel. Og i og med, at de her produkter de er ulovlige, så er det jo også lidt det vilde vesten i forhold til, hvad man får. Man kan ikke nødvendigvis stole på det, der står. Så det er nogle af de produkter, som jeg har mødt blandt de unge i Varde. Så de eksisterer derude. Og så kan man stille sig selv et spørgsmål, jamen, er nikotin så egentlig farligt? Altså gør det noget, at der er 3, 5 eller mere procent i, eller at nikotinposerne, de kommer i forskellige styrker og kan være ret kraftige? Ja, det gør en forskel, hvor meget nikotin der er i. Og noget af det, jeg gerne vil præsentere for, det er den her video fra Vidensrådet for Forebyggelse, som også her i løbet af sidste år kom ud med en video, som forklarer rigtig, rigtig fint. Hvad er det egentlig, der sker i den unge hjerne, når den bliver udsat for nikotin, og hvorfor er det lige præcis mere skadeligt for unge, end det er for voksne? Skal vi se, om det ikke er Sådan skader nikotin børn og unges hjerner. Her er menneskehjernen. Den er først færdigudviklet, når den er omkring 25-30 år gammel. Og indtil da er den særligt følsom over for påvirkninger udefra. Blandt andet over for rusmidler, som for eksempel nikotin. I dag kommer nikotin i flere og flere former og farver. Og hos børn og unge er de alternative nikotinprodukter nu blevet lige så populære som cigaretter. Det er en udvikling, som bekymrer mange forskere og eksperter. Nikotin er nemlig lige så afhængighedsskabende som kokain, så man kan ikke bare stoppe, når man vil. Og så kan nikotin skabe permanente skader i den unge hjerne. Her vil vi se på 3 af dem. Afhængighed, koncentrationsevne og psykisk sygdom. Nikotin øger risikoen for at blive afhængig, også af andre rusmidler. Når hjernen er ung, er der rigtig mange nerveforbindelser, som er aktive. Der er faktisk cirka dobbelt så mange i den unge hjerne som i den voksne. Det betyder blandt andet, at vi i de tidlige år har lyst til at prøve en masse forskellige ting og eksperimentere. For eksempel med guitar eller håndbold, men også med rusmidler. De forbindelser, som bliver brugt mest, bliver stærke og permanente. De andre svækkes. Hvis man har brugt nikotin som ung, bliver disse baner derfor stærkere, og det vil falde en mere naturligt resten af livet at søge rusmidler. For det andet bliver man dårligere til at koncentrere sig.
man bruger nikotin, oplever man ganske vist kortvarigt at få et skærpet fokus. Men når man har brugt det i længere tid, klinger den effekt af, og der er risiko for, at man får varige koncentrationsproblemer, selv efter man har været stoppet i længere tid. For det tredje øger nikotin risikoen for at udvikle angst, depression og stress, og det kan blive en ond spiral. Når man har det dårligt, kan man få lyst til nikotin, fordi det kortvarigt kan få en i bedre humør. Men hvis man bruger det ofte, bliver man mere følsom over for stresspåvirkninger, og man får en større risiko for at få depression eller angst. Hvis vi skal opsummere, så skaber nikotin altså permanente skader hos de unge forbrugere. Det er derfor yderst bekymrende, at der kommer flere og flere nikotinprodukter på markedet, og at de bliver mere og mere populære hos børn og unge, hvis hjerner jo stadig er i udvikling. Læs mere om konsekvenserne for børn og unge af at bruge nikotin på vores hjemmeside. De vælger 3 ud i den her video, ud fra alle de her ting, som er sundhedsskadelige for børn og unge, som følge af nikotinforbrug. Og jeg har også 3, som jeg rigtig gerne lige vil fremhæve. Den første, det er hjernens udvikling. Det kommer vi også ind på. Men noget af det, der kan ske, når det er, man tager nikotin som ung, det er, at der udvikles en betændelseslignende tilstand i hjernen. Og forskning indikerer ligesom, at den her inflammation, at den forstyrrer hjernens modning, og det kan medføre risiko for angst og depression, og selvfølgelig også afhængighed til nikotin. Derudover så vil jeg også gerne lige fremhæve det her med selvkontrol. Nikotin i barndommen og i ungdommen kan betyde for udvikling af selvkontrol. Altså det her med for eksempel, hvordan regulerer dine følelser, og hvor impulsiv er jeg. Man kan have risiko for at blive mere impulsiv, når man bruger nikotin i en tidlig alder. Og den hænger en lille smule sammen med den sidste, som jeg synes er særlig vigtig. Det er den her gateway-effekt. Og det vil altså sige, at når man bruger nikotin i en ung alder, så øger det også sandsynligheden for at blive afhængig til både selvfølgelig cigaretter, men også rusmidler i al almindelighed. Så det vil sige, at gateway-effekten betyder, at et stof åbner op for brugen af andre. Det vil sige, at særligt sådan et stof som kokain, som der også bliver sagt i videoen, minder rigtig meget om nikotin i den måde, det påvirker hjernen på rent i forbindelse med rus. Og det vil også sige, at der er studier, der viser, at nikotin er noget af det, der primer hjernen allermest til at have en oplevelse som for eksempel kokain, fordi at den måde stofferne virker på, minder rigtig meget om hinanden. Studier viser også, at de unge, der bruger nikotin, de drikker også mere, så det, når de drikker, så det øger også forbruget af alkohol. Så nikotin kan være en katalysator for, at man prøver en masse andet af. Så derfor er det også vigtigt, at man venter så lang tid som muligt, sådan at den her effekt ikke bliver for stor. Og sådan for at runde det her af med produkterne, den måde nikotin virker på den unge hjerne på, så har jeg taget 3 myter med, inden vi også skal høre, hvad Finn har at sige. Og den første myte, det er, at snus har mindre nikotin end cigaretter. Jeg var ganske kort inde på det før med nikotinposerne, som jeg bare her kalder snus. Det er også det, de unge gør. Og det er simpelthen ikke rigtigt. Nikotinposer med 120 mg per gram kan købes nemt på nettet. Også mindreårige, det er bare at klikke af, jeg er 18 og sådan videre. Og igen, lige for at sætte det i størrelsesforhold, så er en nikotinpose, den vejer typisk et sted mellem 0,5 til 1,2 gram. Så det vil sige, at man kan sagtens få nogle, som er så store, at der i en enkelt pose vil være de her 120 mg per gram. Hvor kontra at en cigaret typisk indeholder de her 12 mg. Altså en faktor 10. Så nej, det passer ikke. Nikotinposerne er ikke mildere. Typisk så er de faktisk stærkere end cigaretter. Myte nummer 2, det er den her med, at nikotin øger præstationen i sport.
videoen kommer også ind på det, at det hjælper ikke i skolen at tage nikotin. Det gør faktisk det at koncentrere sig sværere. Og udover at det kan give abstinens af nikotinen, så er nikotin også med til at indsnævre vores blodkar. Så blodet det har sværere ved at komme rundt i kroppen, hvilket så også gør, at man bestemt ikke kan præstere bedre i sin sport, fordi musklerne egentlig får mindre blod, end de ellers ville kunne få. Den sidste myte, det er den her med, at hvis man tager snus, så begynder man ikke at ryge. Og igen her, der mener man nikotinposerne i de fleste tilfælde. Og det kan vi simpelthen bare ikke spå om. Der er få indikationer for indtil videre, at dem, som starter med at bruge nikotinpose, de kan godt hen ad vejen gå hen og skifte over til cigaretter. Så vi ved simpelthen ikke endnu, nikotinposerne er så et nyt produkt, at vi ved heller ikke alt om de langsigtede sundhedsmæssige konsekvenser sådan på kroppen. Og vi ved simpelthen heller ikke, om man holder sig fra cigaretterne, fordi at man bruger nikotinposerne. Nu skal vi høre film omkring køb og salg. På den anden. Og som Nanna lige kort var inde på før, så er det meget nemt at få fat i de her produkter. Det er jo ikke andet end få klik på nettet, så er man jo inde og bliver præsenteret for et bredt marked af forskellige produkter. Og ja, i Danmark har vi en lovgivning, det her, man ikke må sælge tobak til børn under 18 år. Men på nettet der er det jo nemt med et enkelt klik jo, og bare skrive, at man er 18 år, og så få det leveret på den lokale tankstation. Det er jo meget nemt. Og det er også en måde, hvor man kan sige, at det er svært for forældrene måske at følge med i, hvad der foregår. Fordi det bliver leveret på eksempelvis en tankstation eller et postudleveringssted, og så kan man afhente det der. Og så vil man jo så fysisk tage det med hjem til sig selv, eller have det i sin taske og distribuere det så videre om i skolen eller på uddannelsesstedet. Det er sådan, at i Danmark er det jo lovligt at importere til eget forbrug, og Toldskat og Sikkerhedsstyrelsen har vurderet, at det, der man kalder for til eget forbrug, det svarer til 750 gram ren tobak på 3 måneder. Og hvis man så importerer mere end det, man vurderer, som er til eget forbrug, så har Told og Skat jo muligheden for at komme efter de unge mennesker, der nu importerer og henter mere end det her. Men det er nok lige så i forhold til, hvor mange sager man har, i forhold til, at man har pågrebet unge mennesker, eller voksne for den sags skyld, også der importerer den der vej igennem. Men vi har også erfaring i SSP, at både det, vi kalder snus og puffbars, er noget, der bliver solgt i typisk i folkeskolen og på campus og på uddannelsessteder, gymnasier og ting og sager. Der er altid nogen, der er risikovillige og gerne vil importere og lægge navn til at importere og hente, og så kan lave lidt business, eller til man nu finansierer sit eget forbrug af enten puffbars eller snus. Simpelthen finansieret på den måde, at man sælger til nogen og tjener en lille smule. Men det er også det der element i, at det bliver sådan lidt kriminaliseret i, at man gør noget, der er ulovligt. Og vi opdager også selvfølgelig, at der er nogen, der sådan føler, at man er sådan lidt pusheragtig, fordi man har noget, som de andre gerne vil købe. Som også blev nævnt lige før, det er, at det skaber jo afhængighed og indtage nikotinprodukter. Og hvis man så er afhængig af det, det er svært at få fat i, enten via mor og far, så kan man selvfølgelig få det igennem en kammerat. Og jamen, det er sådan det, som vi siger, jamen, hvis man kan sælge nikotinholdige produkter, så kan man måske også blive fristet til også at sælge andre ting. Det vi også oplever, det er, at eksempelvis på en platform, at vi kan så bare nævne ting som Snapchat eller på Facebook, er det meget nemt, hvis man går ind og søger, enten i de grupper, man er medlem af, eller går ind i sin Snapchat og bare skriver snus, puffbars, varte, så bimler bamler det altså på alle tangenter, og man bliver tilbudt flere forskellige steder fra.
Og det er sådan også, når nu man har søgt en gang på nettet og sådan noget, så vil algoritmerne også fortælle, næste gang man nu åbner, så kører det bare videre, der hvor man skal slappe, at der var måske noget, der var interesseret i, og så kører den bare på med det. Så man ser altså nogle gode, gedigne digitale fodaftryk på nettet, når man har været inde og søge. Og vi ved også godt, at det er utroligt svært for forældrene at følge med i det her. Men det vi så opfordrer til i SSP er blandt andet, at man som forældre er nysgerrig på, hvilke platforme ens unge menneske er på. Simpelthen gå ind og prøve at være nysgerrig på det her, og spørge ind til nogle ting, hvis der er noget, man synes, at det virker mystisk. Man har selvfølgelig også mulighed for at gå på netbank og prøve at følge transaktioner, om der er noget der, man føler, som kan være lidt mistænkeligt. Men en god idé er at prøve at være lidt nysgerrig på, hvad der foregår. Og så tage snakken om det derhjemme. Men også det der med, hvis man enten køber noget eller sælger noget, som er afhængighedsskabende, at man kan få en dialog om det derhjemme, at det jo ikke at bruge det, men det er i hvert fald, når man er gået ind og vil sælge det, så er man også ude på en kriminel løbebane. Vi i SSP, vi er jo både opsøgende og forebyggende. Nu laver vi ikke egentlig behandling, hvis vi bliver kontaktet af en ung eller en forælder, der fortæller omkring nogle udfordringer, man har med sine unge mennesker derhjemme. Men vi tager gerne snakken, og man har lov til også at være anonym og fortælle, at man har det sådan, og hvor der er hjælp. Så vi rigtig gerne være ligesom siger, det forbindende led til eksempelvis Center for Sundhedsfremme. Det kan godt være, at man skal ned omkring egen læge, hvis man ligefrem har så kraftige abstinenser, at når man har forsøgt at trappe ud af sit nikotinprodukt, at man måske skal lige have noget andet der. Men vi vil rigtig gerne medvirke til i hvert fald, at den unge kan få støtte og råd og vejledning. Og der har vi rigtig godt samarbejde med Center for Sundhedsfremme. Vi er altid klar til at lytte og stå rigtig meget til rådighed både til forældre og de unge, så man kan trygt kontakte os. Man kan sige uheldigvis, så er det sådan, at Sverige, hvor vi får importeret en stor mængde af vores snus fra, det såkaldte svenske snus, så er Sverige det eneste land her i EU, som har ret til at sælge snus til blandt andet danskere og sådan noget. I andre EU-lande der er det forbudt at sælge snus. Så det var så et kort indlæg her fra SSP, og selvfølgelig husk at kontakte os. Der kommer her lidt senere nede på siden nogle telefonnumre, man kan henvende sig på. Ellers er man altid velkommen til at søge på sspvarde.dk. Tak for mig. Og sådan lidt i forlængelse af det, som Finn vi har snakket om i forhold til at være nysgerrig som forældre, så har jeg også 3 anbefalinger, som kommer fra Sundhedsstyrelsen til i forhold til, hvordan man kan snakke, og hvilke grænser man kan sætte i forhold til både og nikotin. Det forholder sig sådan, at om man så synes det eller ej, når man har en 15, 16, 17-årig, så er det faktisk rigtig vigtigt for dem i forhold til deres opfattelse af nikotinprodukter, også selv hvis det er, at man skulle for eksempel være ryger. Børn og unge, der forventer en negativ reaktion fra deres forældre i forbindelse med brug af nikotinprodukter, de er simpelthen mindre tilbøjelige til at bruge produkterne. Og det handler nødvendigvis ikke om, at man får en masse konsekvenser, men det handler mere om, at der må sat nogle forventninger derhjemme om, at det her, det ser jeg helst, at du ikke bruger. Så kan man selvfølgelig godt sidde med tanken om, at man har en teenager, som gør ting bare for at være på trods. Og dem er der selvfølgelig også nogle af, og der kan det måske være en fordel i stedet for at indlede dialogen med interesse. Lægge op til en åben dialog, som Finn snakker om i forhold til de sociale medier. Det taktik kan man også bruge i forhold til nikotin, altså hvor de børn har plads til at fortælle ærligt omkring oplevelser. Noget af det, som vi har rigtig god erfaring med i vores oplæg ude i folkeskolen, det er at spørge åbent, jamen hvor ser I de her produkter? Er det, når I er til sport? Er det i skoletiden? Er det blandt venner? Hvor ser de her produkter henne? Og det handler ikke om at stikke eller sladre. Man kan sige det så bredt, at det bare er sådan en generel oplevelse, men det er en god måde at starte samtalen på, for egentlig så vil de unge rigtig gerne tit og ofte snakke om det.
forberede dig på samtalen som forældre. Nogle af de her informationer, som blev præsenteret i dag, dem kommer der også nogle links til lige her om lidt, hvor man kan genbesøge enten Sundhedsstyrelsen eller Vidensrådet for Forebyggelse. Studier viser, at det er vigtigt for børn at mærke, at de voksne ved, hvad de taler om, og det ved vi jo også godt selv, er vigtigt for os, når vi hører fra andre. Så forbered dig godt, måske igen besøg den her video fra Vidensrådet for Forebyggelse, som beskriver rigtig fint, hvad har det med konsekvenser, og hvorfor det er vigtigt for mig som din mor eller far, at være tydelig omkring lige præcis nikotin. Hvis man skulle stå, ligesom den var inde på, og måske har brug for lidt ekstra, så er der forskellige indsatser, som man kan henvende sig til, når man er borger i Varde Kommune. Den første, den er selvfølgelig helt generelt, det er at gå til politiet, særligt hvis man vil tippe eller anmelde om ulovlige salg eller salgssteder, eller hvis man har brug for en eller anden form for faglig sparring og vejledning. Og så også SSP, jeg tænker, du har jo egentlig sagt det fedt, men det her med, at hvis man mangler noget sparring inden for forskellige områder omkring sin ung, så er man velkommen til at ringe. Og så har jeg jo også oplæg ude på skolerne, møder jeg derude. Ja, vi har utroligt mange oplæg rundt i folkeskolerne, og som går på alt muligt. Det kan være alt fra digitale medier og sådan, og der kommer vi også ind på at snakke omkring eksempelvis de der nikotinprodukter, og så typisk også ved de efterfølgende forældremøder får tit spørgsmål fra forældre, hvad gør vi i grunden, når vi opdager, at vores unge mennesker hjemme er begyndt at bruge snus og sådan ting. Så får vi snakken om det på stedet. Og igen, som jeg sagde før, så kan vi vejlede og henvise til eventuel behandling eller hjælp. Det sidste vil være der, hvor jeg sidder og arbejder sammen med sundhedsfremme, som Finn også nævnte tidligere, så kan man som ung komme ind til samtaler omkring sit nikotinforbrug, hvis man gerne vil have hjælp til at stoppe. Man er selvfølgelig også altid velkommen som forældre til at tage kontakt og få råd og vejledning. Og det var sådan set det. Til sidst her, der er det vel være muligt at stille spørgsmål, og jeg gentager lige, hvis man gerne vil stille spørgsmål, så skal man gå ind på det ikon, hvor der står Q og A. Der kan man klikke og sige start en diskussion, og hvis man vil, så kan man sætte den til og slå det op som anonymt. Så stil gerne spørgsmål. Vi har prøvet at gøre det så kort som muligt, sådan at den allermest vigtige viden, I får der meget, som man også kunne sige, som ikke er med. Så det vil være helt forståeligt, hvis der er spørgsmål. Og her er de hjemmesider og de kontaktoplysninger, der vil være tilgængelige for jer, hvis I skulle have spørgsmål omkring nikotin og unge. Tidsler og Katrine, de sidder klar til at læse spørgsmål. Og mens vi venter, så vi måske lige får lov til at sunde sig og få skrevet ned og sendt afsted. Så noget af det, som vi ikke er kommet ind på i dag, det er jo blandt andet, hvordan udvikler en nikotinafhængighed sig. Og tit og ofte, så vil det være, at man bruger det her produkt sammen med andre til festlige lejligheder, eller når man bare hænger ud sammen. Og jo mere man gør det, jo mere opbygger afhængigheden sig. Så vil det næste skridt typisk være, at når man så oplever at blive presset eller står i en svær situation, så kommer der tanker om, for eksempel, jeg kan kun klare det her, hvis jeg lige får lov til at få min nikotin. Og lige så stille sniger det sig ind, at man bruger produktet mere og mere alene. Og at det simpelthen vinder indpas i ens hverdag. Det er ikke længere lejlighedsvis, men noget, som mange unge bruger som noget af det allerførste, når de vågner om morgenen. Spørgsmål? Ja. Jeg tænker, det er lige så nemt, at vi bare siger det højt. Ja. Hvor skadelig er puffbars, e-cigaretter for unger med mere i forhold til almindelige cigaretter, i forhold til dummekræfter? Ja.
selvom vi har haft e-cigaretten i en god del af 10 år efterhånden, så er der egentlig ikke så frygtelig meget, i hvert fald hvad jeg ved af viden, på de langsigtede sundhedsmæssige konsekvenser af brugen af e-cigaret. USA har jo en kæmpe udfordring med e-cigaretterne og damp. Det er virkelig noget, der har vundet indpas. Og det mest grelle eksempel, der er derfra, som der også er rigtig meget omtale omkring, det er den her unge fyr, som går på high school. Han er atlet på skolen, rigtig god form. Han begynder at bruge e-cigaretter, og inden for noget tid, jamen, så kollapser begge hans lunger, hvortil han faktisk har brug for at få transplanteret begge lunger til et par nye eller en andens lunger. Men der er ikke noget, i hvert fald til min viden, forskning, som sådan kan sige noget helt specifikt, og jeg vil sige, jeg har heller ikke hørt noget i forhold til lungekræft. Men rigtig, rigtig godt spørgsmål. Tak for det. Og også noget, man gerne må skrive til mig i en mail, så vil jeg gerne undersøge det nærmere, hvis det ikke var et specifikt nok svar. Der er kommet et spørgsmål mere. Er det muligt at sætte optagelsen efterfølgende? Ja. Så vi håber, vi har gjort det tekniske rigtigt. Det er altså lidt spændende, når man prøver sådan noget her for første gang. Så det vil være sådan, at den her optagelse vil komme ud på Aula eller via Center for Sundhedsfremmes medier, sådan at man vil kunne gense. Og så igen, selvfølgelig, hvis man ikke har mulighed for at være her live, send de spørgsmål, man skulle have. Hvis spørgsmålene handler mest i forhold til sådan det fysiologiske, det hjernemæssige i forhold til nikotin og unge, så tænker jeg umiddelbart gerne sende dem til mig. Men hvis det handler mere om jamen, det lovlige, ulovlige i forhold til produkterne, så tag fat i enten Finn, Torben eller Baris, så hjælper de jer gerne videre i SSP. Ja. Tak for et spørgsmål. Jeg tror lige, vi giver det et lille øjeblik til at se, om der er nogen kommentarer om flere spørgsmål. Har været ude til oplæg i dag. Ude ved 9. klasserne, der var også nogen, der spurgte ind til, hvis jeg nu skulle vælge et produkt, hvorfor skulle jeg så vælge, hvorfor det er vildt farligt. En ung gut, der spurgte, og så lidt lettere flabet, så sagde jeg, at det du vælger til det farligste. Det var ikke nødvendigvis til at svar. Men vi fik selvfølgelig en snak om, jamen, hvad er det for noget, man er interesseret i? Jamen, handler det om kræft eller blodpropper eller sygdomme som kol, så er der jo rigtig, rigtig meget forskning, der siger, at så er cigaretter i hvert fald det, man skal holde sig fra. Hvis vi snakker mere sådan den mentale udvikling af hjernen, så er det jo de produkter, man bruger med nikotin i, som er skadelige. Man kan nødvendigvis ikke til min viden i hvert fald sige noget i forhold til, jamen, jo mere nikotin der er i, jo større er afhængighed. Derimod så kan man sige, at jo mere nikotin der er i et produkt, jo hurtigere opstår afhængigheden typisk. Så de her produkter, som er meget mindet på de unge, som nikotinposer og engangs e-cigaretter, som puffbars for eksempel, der er forholdsvis store mængder af nikotin i, så det er jo også med hensigten om, at de unge bliver forholdsvis hurtigt afhængige, så de bruger produkterne i lang tid. Ja. Der er kommet et spørgsmål mere. Ja. Ved man noget om konsekvenserne af passiv rygning ved e-cigaretter? Lidt. Jeg har kun lidt viden på det her område. Og det er, at ligesom ved cigaretrøg, så kommer der jo også nikotin ud i den passive røg, som påvirker dem, som inhalerer det. Og det samme gør sig også gældende for e-cigaretter. Så hvis man bruger sin e-cigaret meget indenfor, og det hænger i luften, så ville principielt set være noget passiv rygning i forhold til, at dem, der indånder det, også får noget nikotin. Det er selvfølgelig værd at overveje, hvis man
har børn eller unge i hjemmet. Ja. Gode spørgsmål. Noget af det, som jeg nok ikke har været så meget ind på, det er, hvor meget bruger de unge af for eksempel nikotinposer i løbet af en dag. Og det kan variere meget. Men jeg vil sige, det er ikke ualmindeligt at bruge en halv til en hel af de her dåser, man køber. Og hvor meget der er i dåsen kan godt variere lidt, men der er typisk i hvert fald 10, hvis ikke flere små nikotinposer i en dåse. Så det er et ret højt forbrug, og jeg vil også sige, at langt de fleste unge, de bruger nikotinposer, som har et højere indhold end den gennemsnitlige cigaret. Du har en kommentar, Ben. Gerne. Vi bliver også spurgt om, fordi der findes produkter, der ikke er nikotinholdige. Ja. Og der er så folk, der spørger, han er begyndt eller har købt et produkt, som ikke indeholder nikotin. Er det ikke okay at lade ham prøve det? Der ved man da godt, at rygning det er også en dårlig vane. Og hvis et ungt menneske nu begynder at dampe på noget, selvom det ikke indeholder nikotin, har måske en frugtsmag og sådan noget, så ved man altså også nu, eller i hvert fald anelse om nu, at så kan det føre til på sigt, at så går man over nu til noget, der bliver nikotinholdigt. Så ja, jeg synes også, man skal være opmærksom på, at selvom nu, at den unge går og inhalerer noget, der ikke indeholder nikotin, men bare går og damper på noget, at så er vejen til at inhalere noget, få fat i noget, der indeholder nikotin, den er altså ikke ret lang. Så vær meget opmærksom på, og lad være med at hoppe med på vognen over og sige, at det næsten er sundt, for det smager af frugt. Det er nogle af de postulater, vi også hører fra de unge mennesker, at de siger, jamen det indeholder jo vandmelonsmag, sådan noget, der er ikke nikotin i, men det er langt fra sundt. Ja. Og nogle af de 10. klasser, for at være lidt i den samme tråd, som jeg har snakket med sidste år, der har der også været, jamen jeg kan ikke bare undvære mine nikotinposer. Jeg mangler for eksempel at have den her følelse af at have noget, der sidder oppe i overlæben. Nogle forsøger sig med et produkt, der hedder Wakey, så det vil også sige små poser, som man lægger op under overlæben. Men der er ikke nikotin i, til gengæld så er der koffein i, så det giver sådan lidt en opkvikkende effekt. Jeg vil ikke sådan umiddelbart sige, at den, der prøvede det sidste år, havde gode effekter af det. Men det er noget, som tiltaler dem meget, fordi det minder mig om det produkt, de bruger. Der er også selvfølgelig mulighed for, og særligt hvis man hjælper som forældre, at bruge nikotinerstatning til at trappe ud af sin nikotinafhængighed. Der er nogle af de her produkter, som man kan bruge fra 15-årsalderen op. Nogle, der skal man være 18. Men igen, hvis det er sådan noget, man går og overvejer og gerne vil hjælpe sin ung med at stoppe med for eksempel nikotinposer ved at bruge erstatning, så ring gerne til mig, skriv til mig. Så vil jeg rigtig gerne give vejledning i, jamen, hvor meget nikotinstatning er nødvendig i forhold til det forbrug, de har. Og det kan man også godt spørge om nede på apoteket, hvis det passer en bedre at gøre det sådan. Men vores tid er jo sådan set også gået som lovet. Så jeg tænker egentlig bare, at vi siger tak fordi I tjekkede ind. Og bare over med de lidt tekniske vanskeligheder, som der altid er, når man skal prøve sådan noget her. Og igen, hvis du ser det her, og ikke har været med live, skriv eller ring gerne, hvis du skulle have spørgsmål. Der kommer ting ud på Aula og på Center for Sundhedsfremme side, hvor man kan genbesøge det her.